spillede prangende hele vejen igennem, men hvor man havde det her topholds syndrom. Jeg skal vi lige se kæmpe chance, en friløber udenom Lars Vinde, og så bør det blive 1-0. Det bliver 1-0 til FC Midtjylland. En fremragende start for gæsterne her på den her bane, hvor de ikke har vundet i så lang tid. Jonas Boring er det, der scorer for anden kamp i træk og bringer FC Midtjylland foran 1-0. Han fanger Esbjerg, forsøger at trække om sig, gør hjemmeholdet, men lykkes ikke, og så får Jonas Boring en friløber. Lars Vinde kommer ud, men kan ikke stille noget op, og sikkert er en start for gæsterne. Ja, det er et rigtig godt løb af Boring, som fra sin venstre kant trækker ind mod midten og tager det dybe løb. Og har, synes jeg godt nok, at Esbjerg forsvaret ser meget, meget skidt ud. Der er overhovedet ikke pres på ham, som har bolden. Han kan bare løfte ned i det tomme område. Målmand Vinde, som sparker lidt skidt ud. Afslutning med Tyskland, og så bliver det 2-0 til FC Midtjylland. Bare spillet lidt mere end 8 minutter, og han fører Mikkel Thyssen. Gør det, som han ikke har gjort så meget her på det sidste. Han har ikke scoret siden maj måned. Og her bringer han altså FC Midtjylland foran 2-0 på et fremragende langskud. Opfatter, her får vi igen Lars Vinde, der sparker skidt ud. Og så kommer Mikkel Thyssen og hammer den helt over i det fjerne hjørne, der hvor Lars Vinde ikke kan over. Nej, det kan han ikke, det rammer en på vejen. Jeg kan ikke se, hvem det er, men den rammer en Esbjerg-spiller på vejen, og så snyder den en lille smule retning, og så tager den ind af siden af stolpen fuldstændig uden chance. Leon Jessen, udmærket Midtjyllandsspil. Kan Nilsø få den. Igen Jessen. Og indlægget, og så bliver 3-0 til FC Midtjylland. Efter mindre end 22 minutter, FC Midtjylland foran med 3-0. Fuldstændig vild åbning på den her fodboldkamp. Denne gang var det altså Danny Olsen, som også scorede i søndags. Og her gør han det til 3-0. Efter et ganske glimrende FC Midtjylland opspil, spillede sig fint igennem ude i venstre side. Vi får den igen her. Leon Jessen med indlægget. Der er et hav af gode afleveringer, gode berøringer, et rigtig flot indlæg og et lige så flot indersidespark fra, jeg tror det er Danny Olsen ind i midten. Ej. Boring udmærker ham, og så bliver det 3-0, 4-0 selvfølgelig for Danny Olsen. Der ønsker Lillesø her, der scorer sit andet mål. Og så åbner de altså anden halvleg, ligesom de åbnede første. Og spørgsmålet er, om det ikke var kampens afgørelse, vi fik her. Allan Kuhn har masser af grund til at være tilfreds. Ken Nilsø, som ligger klar ved fjernelse stolpe efter en god aktion af Jonas Boring ude på venstrekanten. Ja, det er Floresco, der sætter hele scene. Spiller Jonas Boring bredt, som tager et enkelt træk eller to. Og så spiller han ellers den flade bold inde midt mellem forsvar og målmand. Og så kommer Ildsø til bagerste stolpe og kan stensikkert sparke den her kvartfinaleplads hjem. 4-0 til FC Midtjylland. Over sin fysik. Jessen kommer med. Godt træk af Leon Jessen, som har været god ude på venstre bak. Park Christensen ligger klein på midten. Får den der fra Christensen, så bliver det 5-0 til FC Midtjylland, der har spillet 10 minutter af anden halvleg. Og FC Midtjylland er stort set klar til pokalkvartfinalen. En fuldstændig sensationel udvikling på den her fodboldkamp. FC Midtjylland, som har været i krise i det her efterår, de er altså nu foran 5-0 på udebane over Esbjerg-holdet, der har været den store succeshistorie. Og holdet, som har vundet 11 af de sidste 12 hjemmekampe mod FC Midtjylland. Ja, det er igen Jonas Boring, der på midten af banen går ind og erobrer bolden og spiller den bredt, og så alt for lidt igen i kontra.